Dejligt tidlig kølig morgen. En lørdag morgen. Solen skinner, trods alt. Ja, så har vi det her med at der er så mange unge, og det er drengene, som ryger en masse has, og de kan ligesom ikke rigtig være en del af samfundet, og synes, jeg har hørt den før. Men i hvert tilfælde, så er der jo Manu Sareen, ministeren her, som og hans ven der, som har noget kickboxing, og det virkelig har hjulpet nogen, og det er jo også meget godt, det er også meget positivt, men det er jo nok ikke lige dem alle sammen, der kan gå til det her kickboxing, vel? Og som jeg har skrevet til ham, så synes jeg, til ministeren Manu Sareen, jeg har skrevet til ham, at jeg synes, at man skal bruge planten fornuftigt, også fordi, at hvorfor ikke lære de unge at juice den her plante, og så være noget sundere og raskere og stærkere. Hop. I stedet for at negligere den, og i stedet for at lave endnu en kampagne mod planten. Hvad med om vi vender det, og så begynder at se det positive i selve planten, hvad den kan gøre, hvad den kan helbrede, og hvor meget godt der er ved den. Og det vil jeg da bede til, nu hvor jeg har sendt Manu Sareen en mail, at det er det, han gør, at han går ind og studerer lidt om det her. Fordi jeg tror, at de unge, de vil have mere glæde af, end at man stillede nogle juice-maskiner til rådighed. Og så kunne de jo være andre vedhjælpelige. Det vil sige, dem der var friske, dem som om muligt ikke var så skæve eller sådan helt forladt grundet et eller andet, hvad end det måtte være. Men dem, som var lidt friskere og som kunne håndtere det her, jamen, de kunne så lave juice til de andre, indtil de blev friske, sunde og raske. Og så, så ville det jo bare lykkes et eller andet sted, sådan ser jeg det. I stedet for at modkampere det, eller hvad man kan kalde det, fordi det har der været nok af. Jeg har siddet og studeret en masse af de her forskellige videoer. Også historisk. Både med USA og hvad der ellers har været. Hvad der så skete, når planten ikke blev taget i brug, og da den blev forbudt. Det er jo fuldstændig afsindigt. Og en anden ting, det er jo, at benzinprisen er lige steget, fordi olieprisen er steget herhjemme. Men cannabisplanten, den kan jo også bruge til brændsel. Så er det ikke det, vi skal gøre her i det her land? Altså, begynde at få plantet denne her plante, og gøre det lovligt, og så lad os da se at komme ud af alle de her sociale arve, også politisk, fordi politikerne må også have en eller anden form for social arv efterhånden. Lad os komme ud af det. Lad os nu blive et sundhedssamfund. Lad os nu begynde at bruge det her konstruktivt og fornuftigt. Også inden 2020. Det var alt for nu, sådan en lille frisk morgenvideo her fra Kimi Hækken. Der er ikke helt blå himmel, fordi der ligger noget derude, som er et eller andet, jeg ved ikke, hvad det er. Men godmorgen til alle sammen, og håber, I får en rigtig god dag. Sidst, men ikke mindst, pas på jer. Hej.